Og velkommen til den her kanal. Ja, jeg er ny her på YouTube. Eller ny og ny. Jeg har lavet en kanal med en af mine veninder, Amanda. Den hedder Amanda Monique. Gå ind og følg den, hvis det er. Godt. Jeg hedder Monique, og jeg er 13 år gammel. Og jeg kommer fra Randers. Jeg er født i Randers. Og jeg er hollandsk statsborger, men ja. Altså min egen sådan familie. De bor her i Danmark, men mine kusiner, fætre, tanter og så videre, de bor i Holland. Så yes. Ja, jeg er rigtig stor fan af Justin Bieber. Det kan være, at kan se baggrunden. Og så taler jeg Emma her. Så yes. Ja, jeg vil egentlig også gerne lave en storytime, fordi der skete noget i går. Så det begynder jeg bare på nu. Ja. I går, der var jeg selvfølgelig i skole, og ja, hvem var ikke det? Men ja, torsdag, den 11. maj, der var jeg i skole, og jeg kom indenfor med Emma. Vi havde lavet noget fangelejehalløj udenfor, var det ikke sådan? Jo, det var fangelejr med drengene. Eller drengene skulle fange pigerne, efter pigerne skulle fange dem. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre det, men ja. Det var sådan noget drenge, der skulle fange pigerne, så... Men så da vi kommer indenfor, fordi vores pause var slut, så vi skulle til team, så blev jeg så skubbet af en af dem, der var med ude. Han blev skubbet af, det var sådan en dreng, men jeg siger ikke lige navnet. Han blev undskyld, fordi jeg kigger ned på min finger, det er fordi, jeg har haft sådan en rose dims inde i mine fingre. Nå, det lader jeg det være. Okay. Ja, han kom til at skubbe til mig, så jeg falder ned og vreder om på min fod, og falder direkte ned på min fod igen. Så jeg har selvfølgelig rigtig ondt, og jeg ved ikke, jeg sidder der og græder, fordi det gør så sindssygt ondt. Så er det som om det bliver sådan helt på en måde mørkt i det-agtigt. Så jeg føler, at jeg skal til at besvime eller et eller andet. Så, så kan jeg mærke, at nogen de tager fat i min skulder og siger, hey, Monique, er du okay? Og det var så Emma, hende jeg stod og Skype med. Hun tog sådan lige, er du okay? Og jeg sidder lige sådan, nej, det er jeg ikke, og græder og sådan noget. Jeg sagde egentlig til min mor, er du okay? Og jeg vil bare kramme dig. Ja, det ved jeg ikke, om I kan høre, men ja. Men så jeg vågner. Jeg åbner så mine øjne, så det bliver helt lyst igen. Så er jeg bare blevet omringet af folk, som prøver at hjælpe mig, og så kommer min lærer, så han sætter sig ned på hug og rører lidt ved min fod, og så det begynder at blive mørkt igen. Så siger jeg, au, lige pludselig, fordi så bliver jeg helt lyst igen, og ja, jeg håber, I ved, at det er lidt indviklet, men det gør selvfølgelig ondt, og så kommer min mormor, så hun kommer fra Holland, hun talte til hollandsk til mig, og spurgte, hvad dag det er, og sådan, for at sikre sig, at jeg ikke har fået hukommelse til det. Det kan man ikke få, tror jeg ikke. Nej. Men ja. Så yes, men ja, så ankom vi så til et lægehus, som de så vil tjekke min fod. Så de tjekker, og de rører næsten ikke ved den, fordi at det gør så ondt, og den er hævet, rigtig meget hævet. Og ja, så jeg bliver sendt videre til det næste sygehus. Så da jeg kommer så op på sygehuset, der sidder jeg i venteværelset og venter i en time cirka. Nej, ikke en time, halv time. Og jeg har fået noget chokoladebar, fordi at jeg var lidt sulten. Så da jeg så sad der og ventede, og jeg havde spist min chokoladebar, så får jeg så at vide, at jeg skal lige med en sygeplejerske. Ikke en læge, en sygeplejerske. Så jeg kommer op på et værelse, og de tjekker min fod. Han var så åbenbart ny, og han tager så fat i min fod, og jeg siger au. Så siger han, jeg siger, så det kan jeg ikke, fordi han spørger, om jeg kan vippe dem op og ned, sådan 4 gange, siger jeg, det kan jeg ikke. Så siger han bare, det skal du, det gør du lige nu, det skal du bare. Det sagde han til mig, og jeg siger så, det kan jeg ikke, og han bliver ved med at sige, det skal du bare. Så han river i min fod og rykker frem og tilbage, og jeg bliver selvfølgelig sådan lidt, au, hvorfor, det gør en sygeplejerske da ikke. Men okay, ja, jeg kom videre. Så siger de så, at den skal fotograferes, og så siger han så, ja, jeg er lidt ny her, så det må undskylde, hvis det er. Så jeg siger, ja, undskyld, godtaget. Eller godkendt, eller hvad man nu siger. Og så, så kommer jeg ud i venteværelset igen. Så sidder vi så der i en halv time.
Og så bliver jeg hentet til røntgenfotograferet, og jeg bliver røntgenfotograferet, og hun var faktisk ret sød, fordi at hun spurgte, om jeg var okay, og hun blev ved med at spørge om ting, som var gode ting, så det ikke gjorde ondt. Nok lidt som om to vidt forskellige læger. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre det, men ja. Men så da jeg så bliver røntgenfotograferet, jeg bliver selvfølgelig spurgt om en masse søde ting, og jeg bliver selvfølgelig glad for det, for jeg glemmer næsten helt, at jeg har ondt. Men så da jeg kom ud til min mor igen, så får jeg så at vide, at vi skal, så bliver jeg så hentet igen af den sygeplejerske og siger, at jeg skal gå op på det andet venteværelse. Så vi går så op på det andet venteværelse, så kommer der en anden læge og siger til os, at vi skal følge den blå streg. Så vi følger selvfølgelig den blå streg, men så kommer vi tilbage til det andet venteværelse. Så det bliver sådan lidt, har I styr på det her eller ej? Men okay, så vi sidder der og venter, og så får vi så at vide, at alle rummene er optaget, så derfor kan de ikke få sådan ordentligt, sådan rigtig, de havde ikke rigtig styr på det hele, men så jeg får så at vide, at den er heldigvis ikke brækket, min fod, eller min ankel, den er heldigvis ikke brækket, den er kraftigt forstuet, så ja. Men altså, ja, men ja, det var alt for den her storytime. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så giv et like, og hvis ikke, så giv et dislike. Husk at abonnere, kommentere og så videre. Og ja, jeg kommer til at lave en kanal med min veninde Emme i næste uge. Jeg skal nok lave en video her på først med hende, så jeg lige fortæller lidt. Så ja. Nå, vi ses i min næste video. Hej hej!